jeg sidder stille, når jeg skal være for eksempel med nogle børn, og vi skal sidde og spise, så kan jeg opleve, at selvom jeg er udhvilet, så falder mine øjenlåg, de falder i. De falder simpelthen sammen. Når jeg går til optiker og får tjekket øjnene, og får at vide, at jeg ser udmærket. Jeg kommer til 2 andre øjenlæger, 2 specialister, og der er ingen, der kan sige, hvad det her er for noget. Lægen henviser mig til neurologisk afdeling på Bispebjerg, og jeg kommer ud til en meget ung neurolog, og han siger med det samme til mig, efter jeg har fortalt lidt om, hvad der sker med mig, eller er sket med mig. Så siger han, jeg tror, du har blæfarvespasmer. Kender du det fænomen? Det gjorde jeg selvfølgelig ikke. Og så stak han mig meget venligt en pjece og sagde, gå du hjem og læs på nettet, hvad det her det handler om. Og ja, det gjorde jeg jo så, og fandt ud af, at det var godt nok nogle dystre udsigter, der var omkring det her fænomen. Og jeg fik jo så at vide, at jeg ikke kunne helbredes, men jeg kunne få symptomlindring, og det bestod i at modtage botox-indsprøjtninger, sådan cirka 4 gange om året. Og så kunne man også give mig noget medicin, noget i form af piller. Og da jeg hørte det der om botox, og jeg skulle stikkes i øjnene, der var jeg godt nok betænkelig, fordi altså, et af jer skulle have botox i kroppen, selvom kroppen nedbryder det. Noget andet er at skulle stikkes i øjnene, det kunne jeg simpelthen slet ikke forholde mig til. Men jeg kørte ud, og jeg fik den første botox-behandling, og det var fantastisk altså. Lige pludselig så kunne jeg bare, så var øjnene, de var bare helt normale. Nu har jeg jo så været behandlet siden efteråret 2008, og de første gange måtte kun øjnene de behandlede, og så begyndte de at behandle kæberne, og sidste gang blev jeg så behandlet med botox hernede i halsmuskulaturen. Jeg har det egentlig rimelig godt nu. Jeg har stadigvæk en stemme, der er påvirket. Jeg har ikke min normale stemme, og jo længere jeg når hen ad dagen, og jo mere jeg snakker, jo mindre stemme bliver der. Og så har jeg stadigvæk det der med at spise. Jeg kan ikke... Flydende føde kan jeg godt få ned, men hvis jeg skal spise noget, der er fast, bare det mindste smule fast, så kommer det sådan lige ned, og så skal det lige en gang op, og så skal det ned igen. Altså, jeg synker stadigvæk ikke normalt. Og så tænker jeg, at det en yderligere udvikling af sygdommen, eller er det bivirkninger? For de siger jo, at de der bivirkninger, det kan man sagtens få, men de vil være væk i løbet af 14 dage. Men det her, det er jo på 12. 13. uge, så jeg ved ikke rigtig, hvad det kan være. Jamen, den ene konsekvens har været, at jeg ikke kan læse. Jeg kan ikke læse bøger længere. Jeg kan ikke se film. Jeg kan ikke læse aviser. Jeg kan ikke se fjernsyn. Så er det en forhindring, at jeg bliver udmattet. Det kan nogle gange være noget af en prøvelse, både at være gæst og have gæster, fordi jeg kan ikke, jeg kan simpelthen ikke være i min krop, når hvis jeg har den der udmattelse, og så vil jeg jo så gerne. Jeg vil jo gerne, men har svært ved at deltage i kommunikation, fordi jeg simpelthen har det der kører ind i hovedet på mig.
Altså, det er jo ikke umiddelbart til at se på mig, eller det synes jeg ikke. For eksempel nu synes jeg ikke, at der er noget hverken at se og mærke på mig. Og der er jo ingen, der kender det her fænomen. Så altså, jeg ved ikke, hvor meget de egentlig forstår problematikken i det. Det har jo været sådan, at det kan jeg jo læse mig til, at i perioder, eller mange har anset det for at være en psykisk lidelse, eller det man kalder en funktionel lidelse. Og det kan jeg totalt afkræfte, fordi der er altså de der fysiske symptomer, selvom de ikke er synlige, sådan umiddelbart, så i hvert fald på min dystoni. Ja, altså efterhånden har jeg erkendt, at det der med at presse sig selv til at gøre nogle ting, det hjælper i hvert fald ikke. Altså lige så snart du mærker, at når du mærker på din krop, at nu har du fået nok af samtale, nu har du fået nok af fysisk aktivitet, nu har du fået nok af at sidde stille, så skal du overgive dig, så skal du lytte efter, og så skal du... Så jeg gør det, at jeg lægger mig simpelthen ned, og jeg har en uddannelse som åndedrætsterapeut, så jeg har lært at bevidst trække vejret, og det forsøger jeg så godt jeg kan. Fordi du godt kan have en tendens, og det har jeg jo kunnet mærke. Jeg har haft en tendens til at isolere mig rigtig meget. Både fordi jeg ikke havde energi til at gøre noget ved det, men også fordi jeg havde selvmedlidenhed et eller andet sted. Altså, hvorfor skulle det lige ramme mig og øve? Men jeg tror, jeg er ved at være kommet så langt i fasen, at nu behøver jeg ikke at være sådan generet over, at jeg måske ser det mærkeligt ud og taler lidt underligt. Altså, jeg synes, jeg er blevet stærk og glæder mig til igen at kunne sådan gå med oprejst pande ind og drikke en kop kaffe med en veninde. Og ja, jeg glæder mig til, at der falder lidt ro på det her. At jeg accepterer aldrig nogensinde, at jeg har fået det her dystoni. Men at jeg kan leve med det, at jeg kan leve et godt liv med det glæder jeg mig til. Jeg synes, det går den rigtige vej. Jeg synes, det går den vej, hvor jeg kan håndtere det på en god måde. Og efterhånden så kan jeg sige til folk, at nu er jeg altså træt, eller nu er jeg udmattet, nu kan jeg ikke mere, nu bliver jeg nødt til at trække mig. Det kunne jeg ikke i starten. Altså, så spiller jeg sådan rigtig meget skuespiller. Jeg kan det hele. Men jeg mærker jo, at det er ikke måden at behandle sig selv pænt på. Du skal mærke efter, og du skal ikke tøve med at sige, nu kan jeg ikke mere.